Jeg har også haft det der via Men den 12. januar 2011, der får Abdallah en dom. Vinderen af den kriminalpræventive pris 2011. 500 fagfolk, forskere og eksperter fra kommuner, politi og institutioner er samlet til den første kriminalpræventive dag nogensinde. Her er der rig mulighed for at blive inspireret til det daglige arbejde med forebyggelse af kriminalitet. Den kriminalpræventive dag er en dag, hvor vi forsøger at samle, om jeg så må sige, teorien og praktikken. Et af de store tilløbsstykker er messeområdet, hvor der blandt andet bliver talt boligsociale indsatser, konfliktråd, mentorordninger og forældrenetværk. Det rullende værested, det er et sted, hvor der er bløde autosæder og sodavand og en god snak og tryghed. Man kan gå rundt og se på projekterne, og eksperter og fagfolk giver deres viden videre. Ideen er jo også, at de skal lære hinanden at kende, få gode idéer fra hinanden og få et bedre netværk, så de kan arbejde sammen. Men den 12. januar 2011, der får Abdallah en dom. Den seneste forskning bliver præsenteret ved en række workshops. Her bliver der diskuteret problemstillinger og metoder inden for så forskellige emner som bander, unge samråd, voldens sociale slagside og god løsladelse. En af hovedtalerne er professor Flemming Balvig, der fortæller om den seneste udvikling i unges kriminalitet. Altså min undersøgelse af lovlydig ungdom, den viser, at antallet af børn og unge, som er helt lovlydige, som ikke laver nogen form for straffelovskriminalitet, det er øget betydeligt gennem de senere år. En af de vigtigste begivenheder er uddelingen af den kriminalpræventive pris. De glade vindere kommer fra et forebyggelsesprojekt om digital mobning. Det betyder rigtig meget for os at vinde den her pris, fordi det er en anerkendelse af den indsats, vi har foretaget de sidste 8 måneder. Mange af de fremviste projekter på messen, indlæggene på workshoppene og professor Flemming Balvigs forskning kredser om det tema, at folkeskolen er det helt afgørende element i at forebygge kriminalitet blandt unge. Det viser sig jo, at det er fordi, de ikke føler sig tilpas i folkeskolen, de føler sig udenfor. Men det, jeg synes er interessant, er, at det ikke bare er det, at de faglige er svært ved at følge med. Det er altså også det, at de føler sig uden for det sociale fællesskab. Og der må man kunne gøre mere. Det har været en spændende dag. Man får altid nye indtryk. Noget ved man i forvejen, noget er nyt. Jeg synes, det har været fantastisk godt med de her forskellige messestande. Det, jeg får med herfra i dag, det er noget netværk, snak med samarbejdspartnere, nogen man ikke har set længe, og så nogle faglige ting, som vi kan bruge i dagligdagen.